Pointen med mediefaget er at få unge til at blive mere bevidste om, hvordan medier de fungerer. De skal blive bedre til at se og analysere filmen, og de skal også blive gode til at lave film. Hvis de er gode til at se og analysere film, så tror jeg på, at man bliver bedre til at lave film. Og på den anden side, hvis du også er god til at lave film, altså det praktiske, så bliver man også rigtig god til at se og analysere film. I får meget ud af det. I bliver kompetente borgere. I bliver i stand til at begå jer i et samfund, som er medieborgere, og dermed bliver jeg sådan set også mere bedre demokratiske borgere. I bliver i stand til at kunne forstå, hvordan medierne fungerer, og dermed også til at forstå, hvornår at der bliver manipuleret med jer. Så hvis I gennemskuer, hvornår I bliver manipuleret med, så bliver I også bedre til at klare jer i samfundet og i jeres arbejde.